Det har været en herlig dag i dag. Men at filme dyrene gik sådan lala. Nå, jeg er ikke bange for insekter, men jeg synes, det er lidt ulækre. Jeg bryder mig ikke om dem. Men i det mindste gik det bedre ude på marken. Der var insekterne lidt mere venlige. Ja, og lidt frækkere. Og vi nåede også at lave en lille skrækfilm. Og vi kørte på knallert. Skønt. Hvad skal vi finde på i morgen? I've come